Kan man se fra direkte gevinst, hvis man skulle være så heldig. Så er det til med 4 gode, så står det 34-6. Hvem var 6? Nu kommer kaptajn. Kommer lige med en flot 14. Og så er der en frisk 5-mand, der ryk på vej. Prøv lige at se den der. Ej, var det tæt på. Jeg er helt lortet. Den var meget tæt på de 12 gode. 34-6. Med sin tomat er der lidt tomatproblemer her for Martin. Det var der. Han må ikke med en daler. Så står det 34-8. Og sæt lige en streg på bane 1. Er det lige her, Carsten, for fat i den tværvand. Tag pinden, Marita, og spil op. Marita, pinden. Ja, bare for en ordentlig. Tim spiller en hissig nakkeball her. Hvad siger tomaten? Den siger ikke noget. Han må nøjes med en daler. Så der bliver givet chancer her. 36-8. Nu kommer Heidi rundt med lotteriet, hvis der er nogen, der har lyst til. Og så er der en kvart. Ja, det er dejligt. Det er lige før, de giver 16 gode her. 8 friske til kaptajnen. Dejlig kvart. Så står det 36-16. Er der nogen, der har lyst til at prøve lotteriet, så kommer Heidi rundt. Og køkkenet er stadig gode. Jeg har alt, hvad der er på listen. Jeg skal ikke have. Jeg køber også ikke. Ja, den skulle jeg have brugt. Det er erfaring. Den dag, jeg kommer op og drikker lidt. Og så er det Martin her, eller hvem var der skytte? Det var Martin her. Så står det nu 40-16. Nej, vi holder med. Jeg giver en bajer. Jo, jo. Jeg giver en bajer. Giv mig bajer til hånden. Jeg vil ikke en bajer til bilen. Jeg skal lige sætte en streg over på bane 2. 46-16 står der. Kom nu prøver. Ja, der var ikke noget. Så du har også spillet? Så ja, jeg kender Så er det Tim med en daler, så står det nu 48-16. Og det er lidt. Nej, hvad siger tomaten? Og den holder. Så står det nu 48-18. Lille nakkedreng af kaptajn Michael her. Så er Martin med en speciel model her til 6 gode. Så står det nu 54-18. Tak, Jan. Skål. Skål, dreng. prøver også at holde myggen. Og prøv lige at se den hissige tværvand, den renser fuldstændig af. Så er det Carsten med 10 friske. Carsten Nielsen i dag med 10 friske. Så står det nu 54-28. Lige så velkommen til Søren og Kirsten. Eller man må hellere sige damerne først til Kirsten og Søren. Så er det Tim med en hissig langdag her. Hvad sker der nu med? Der sker ikke noget. Ingen kambolage der. 4 friske, så står der nu 58-28. 4 Susi på bane 1.
Han anser for kort af. Bliver langballen her. Amatør! Du har en gøre det, Marker. Margrethe, pas på ryggen. Margrethe, pas på ryggen. Ja, vi tabte den første og vandt den anden. Det var ikke Så er det Martin, der fik de berømte slutnæver på. det var godt spillet. 58-28. Her i næste sidste kamp i første pulje. Og så er det Carsten, der går til den. Sådan kan man også spille rødt. Det bliver en eneste kort af. Ellers et flot kamp udstået her af Carsten Nielsen. Han er jo gammel Helsingborg-mester i trevandte kamp ude. Og så er det Tim med en daler. Så står det 60-28. 60-68. Det var godt ikke. Jo, det er det. Oj, det er brugt. Det er tæt på igen. Michael har været tæt på nogle gange med nogle gode stød. Men den har desværre lige slikket yderkanterne. Det står nu 60-30 her. Og så en kort. Og vi siger velkommen til Danmarks bedste blikkenslager, Ole Blik. Velkommen til. 60-30. Det er verdensfirmaet, han arbejder i. Nu lyver jeg lidt. Så er der lidt små problemer for Martin her. Så står der nu 60-30. Nej, det gør det ikke. Hvad fik de for den der sidste? Ja, der var 2 skæve. Ja, undskyld, ja. 60-32. Ja. Klokken 7:30. Lars og Lars skal spille i morgen, tirsdag klokken 19:30. På gensyn i morgen. 27. Så er det Carsten, der fyrer den af. Ej, den bliver en eneste kort af. Den kunne også have givet en ordentlig røffel, den der. Så står det 60-34. Stop. Det er meget godt, jo. Der ligger en lille en op over tavlen. Stop, Tim. Jeg har ingen her. Og en dejlig nakkebal her. Tim til 6 gode. Så står det 66. 34. Ja, min stav. Okay, du ikke op. Dejlig dobbeltspids og rødt. Der er desværre ikke nok tempo i den. Eller skal den ind, den fortjener faktisk et par pinde. Ja, det er Brok. Lidt mere lever i, så den er rigtig god. Så står det 66-38. Og det ser ud til jer, der er potte, og hermed vinder Martin og Tim 70. Der stod der 38 over Carsten og Michael. 70-38. Så skal vi have den sidste kamp. Det er Margrethe og Susie mod Anders og Rasmus. Martin og Tim har en dommertjent. Sidste kamp i puljen. Margrethe og Susie mod Anders og Rasmus. Ja. Nu underbeder vi os. Så, hun kniv har det. Så er det klart. Ellers så skal det op og stå, Susie. Nå, okay, så skal jeg lige flytte mig. Det skal... Ja. Nej. Det vil hunden, jeg tænker. Tak, Margrethe. Og Susie. Hvem er først? Er moppen med? Er moppen med? Så skal de nå.